Jo, selvfølgelig. Hvad med noget fest eller sådan noget? Ja, det er dig, Rebecca, til at holde noget. Ej. Mine forældre er ikke hjemme i weekenden. Endnu bedre. Lørdag? Ja, fest til alle. Jeg tror ikke, det er en særlig god idé. Her, Rebecca, hvis du ikke holder den fest, så er det ud. Okay. Det skal nok blive hyggeligt. Se lige. Kiks, Filippa. Og så alle dine grimme tegninger. Sig dig dog for. Hvad nu hvis vi inviterer Filippa med til festen? Så ydmyger vi en ekstrem, hvis I nu hælder vand ud over hende. Ja, og så en hvid kjole. Vi siger til hende, det er et white party. Altså, det er okay, så længe det bare er for sjov. Så, gå og invitere med. Nu? Ja, hvornår ellers? Tegner du også selv? Ikke jeg imellem. Jeg tænker, om du vil med til min fest i weekenden. Det er et white party. Jeg har ikke rigtig noget videre til på. Du kan bare låne mine kjoler. Vi kan gøre os klar sammen. Det var sygt hyggeligt. It was a long night, we made it past five, we're feeling just right, just right. You showed up at three, my heart was racing, said that you missed me, missed me. And that was that, we're back to black, driving around in your Cadillac, moving fast, taking off. Du ved jo godt, du kan bare gå ud af det nu. Hvis det ikke bliver hende, bliver det jo bare dig. Du ved godt, hvad der sker. Colors on their own, flowing just like mirrors from the sun, I wonder why. I'm so drunk in love from the look in your eyes. Tusind tak, fordi jeg må komme med. Det er min første rigtig fest. Ej, var den flot. Tak. Hvorfor hænger du den ikke op? Det ved jeg ikke. Hænger du da din op? Perfekt. Du ved godt, hvad der sker.
Hvis det ikke bliver hende, bliver det jo bare dig. Du ved godt, hvad der sker. Jeg ved jo godt, du kan bare gå ud af det. Hvis det ikke bliver hende, bliver det jo bare dig. Du ved godt, hvad der sker. Jeg tror, gæsterne vil være her. Okay. Skal vi begynde at se til dem? Ja, de er også klar nu. Var det ikke en white party? Det er ligegyldigt. Alle drenge i det her rum har pisse i en spand. Synes du dør, når du ser det? Jo. Ja, det er da mega ulækkert med en spand. Hvad så? Har du slet ikke fattet det? Altså, det er jo, vi skal jo hælde det her ud over Filippa. Det er jo derfor, hun har taget hvidt på. Det kommer ikke til at ske. Jo, det gør. Nej. Jo. Stop. Hvad laver du? Nej. Hvad laver du? Jeg gør det ikke. Det skal du. Nej, jeg gider jeg ikke mere. Det her er for meget. Hvad sker der? Hvad ved du ikke? Ikke noget. Vi havde en aftale. Nej. Forsvind, helt ærligt. I skal aldrig snakke til mig igen. Forsvind. Ud af mit liv. Gå, alle sammen. Nu. Vil du også have, at jeg skal gå? Nej, du skal blive. Skal vi gå op og tegne? Skal vi godt. Cause there'll be high. I can't help feeling there's something better with you.